gribe to gange, og så er der stadig 50 meter imellem modstanderen og dig. Vi ved med at bare køre bolden op og køre bolden op ad, indtil de begynder at søge mod dig, fordi så er det, de flytter sig fra en af de andre blå. Og så kan du lægge afleveringen. Ja?